på fredag har vi jo P3 Guld. Mm-hmm. Har du et par gode råd til, hvad man skal have på for ligesom at dress to impress? Dress to impress? Altså, har jeg nogle gode råd? Nej, det har jeg faktisk ikke. Er der noget, du med sikkerhed kan sige, det skal man i hvert fald ikke tage på? Nej, det kan jeg heller ikke tilstå. Hvad har du selv haft på igennem årene? Jeg ved, du har modtaget nogle priser. Hvad har sådan været det bedste outfit? Det bedste outfit? Altså, jeg har haft sådan en fetish på et tidspunkt med at sætte sådan nogle similisten på alt mit tøj. Og jeg tror for sådan en 8-9 års tid tilbage, da vi modtog selve P3-prisen med Swan Lee, der havde jeg brugt 2 nætter på at sætte sådan flere tusind sten på sådan en sort dragt. Altså, det her, sådan noget har jeg altså ikke rigtig tid til i dag. Men altså, jeg tror lige sådan noget med at klæde sig på, det handler bare om, at man skal have det godt. Om det er at komme med fjerpragter eller Lady Gaga, eller om man kommer i sine cowboybukser, som man har det rigtig godt i. Det tror jeg faktisk er det allervigtigste.